det, der er lidt særligt med marken, er også, at den har det, der hedder sporcel. Det vil sige, at han har to små halehjul bagerst på flyet. Og det har han, fordi han er nødt til at lande med næsen meget, meget højt løftet. Han lander med en meget høj landingshastighed, omkring 250 km/t. Og så skal han gerne holde næsen højt løftet, så han bremser aerodynamisk, så længe som muligt.